Der er enkelte kunder, der har spurgt os om, hvordan vi samler vores Supreme Hunter, og det vil jeg gerne give en lille demonstration på nu. Og ikke bare en demonstration omkring, hvordan man samler den, men jeg skal også fortælle en hel masse om de muligheder, man har med Supreme Hunteren. Prøv at lægge mærke til det her. Faktisk er der slet ikke ret meget at samle på den. Nu har jeg samlet den. Det man skal huske på, det er, når man får den leveret, så er sædet her fuldstændig slapt. Stropperne, der sidder hernede under, de her stropper, ja, de er slappe. Og det vil sige, at sædet er alt for langt nede. Det man skal gøre, og det kan godt være, at man skal have en ekstra hånd til det, det er, man skal trække den op over her, så puden her, den tykke, 5 cm tykke pude, kommer helt op over tværstangen her oppe i toppen. Og så er det, man spænder bånden hernede i bunden, i begge sider. Så den ligesom står 30 grader med en spændt ryg, så den til at ligge opad. Nakken ligger man her, når man ligger og jæger. Denne her tværgrunde bøjle heroppe, der er to velcroer, man skal sætte på, og dem skal man afmontere hver gang, man pakker skjulet sammen. Vi har fundet ud af, at man faktisk ikke behøver den bøjle overhovedet, så den kan man godt fjerne, fordi selve hætten her og meshen her, man kigger ud igennem, er rigeligt spændt uden den her tværgående stang. Så slipper man for at afmontere den og påmontere den hver eneste gang, man er på jagt. Den virker fint uden. Det skal jeg lige demonstrere en gang. Hvis jeg lige afmonterer de to, klasker den af her en gang, klasker den af dernede. Nu de der to, de er spændt. Så falder den ned, og den strammes fint op alligevel. Så man behøver slet ikke den her stang. Den havde vi på den gamle model. Og ham her, den lille Jack, han kan slet ikke vente med at komme med på gåsejagt. Men du må lige vente et stykke tid endnu til næste sæson, lille ven. Ja, det må du. Men sådan ser det her ud. Nu har den selvfølgelig lige åbnet velcroen her, den lille vis der. Men man har den altså med. Den følger med skjulet, og man kan selvfølgelig have den på. Husk det her, det er faktisk det eneste, man skal samle, det er spænde båndet hernede under, så sæderyggen står sådan, og så lige sætte de to velcroer på den tværgående bøjle, så kører det som i smør. Og denne her længdegående bøjle, den behøver man faktisk ikke. Man får den med, og den fulgte til den gamle model, og der havde man lidt mere brug for den, men har det faktisk ikke her. Måske kun hvis man benytter sig af noget tungt materiale, der er vådt og meget tungt, så kan man sætte den på. Når man bruger snowcover, så skal den her hætte afmonteres, så man kun kigger igennem snowcover-låget, så man ikke kigger igennem to låg. Husk det, det er også rigtig godt. Så jeg skal demonstrere de muligheder, der er med den, som jeg lovede jer før. Så skal I bare se løjer.